Ja, velkommen så vi på toptur. Velkommen på tur. Hey, man! Og som I kan se, så vores planlagte rute, det er The Danish Route to the Salaci Peak. To timer off-piste hjem. Nam. Og det blæser. Der er mulighed for at der er lagt kom ud for en del hus dernede. Det er hvor det lægger os ned faktisk. Den her vej ned. Måske træffes det over. På vej ned. Det er så lidt nu. Man kan sige, det er vindparket, men der ligger 2 centimeter løs det ovenpå. Så på kattepoten er det fint. Så er vi på vej ned. Shit, jeg kan ikke zoome. Det ved vi til næste gang. Så er vi nu på den her. Fortsæt ned i hullet. Fortsæt ned i hullet. Hold da kæft. Og så næste, så har vi sådan lidt en kanalle dernede. Med anal. En kanalje. Og faktisk overfor er den gamle nedlagte liftstation. Bare lidt større. Det er jo også en her, mand. Og der er ned op over. Det er sgu da en gedelort. Ja, der er ikke nogen af os, der er haft dernede. Nøj, jeg håber, det kan lade sig gøre i morgen. Mit lille søgte skidhjul, der har jeg aldrig været ude og spille kop. Det ville jeg så gerne i morgen. Kom, den her var næsten.
Og et vandløb i bunden der. Det er ikke ligesom sådan en, som arbejder med svejsninger på store konstruktioner. Han lider sgu næsten ikke så meget, flyver han i helikopter. Så kommer vi ned derfra. Og så bliver det lidt stejl. Ja, der har der gået nogle laviner. Og ved I hvad? Sådan her går det. Så bliver taget og bliver bundet rundt om et træ. Det er rart at se. Okay. Der var I. Forza! Og en, jeg tænkte over der. Ja. Så skal vi ned over der. Så kommer vi ned. Deroppe ligger. Det er Olsen. Der ligger der en lille by her. Havredalen, vi skal ned igennem. Det er lige stejlt. Men det kan man se. Vejen der bukser sig nedad. Vi tager de skiner af. Og heroppe ligger samling af huse. Og vi er 1829. Det er højt. Og der kommer til uge. Vi kommer nu. Og så har vi hørt om nogen, den også holdt lidt rundt hernede. De vil kunne hjælpe på vej ned i bagsiden her. Men de glemte at dreje fra her til venstre. Så er vi nede i byen. Kørt derop i den skov der. Og så hjem. Og så har vi Alanya. Den til højre. Well, it's easy to see from afar, and it's easy to be on your guard, but it's harder just to be who you are. All these people wanna lead you down the back of the track, letting you back, trying to tear you apart. Believe in you, there's no reason to doubt, and you will find you can do much better than that. If you think of all the things that you feel, all the voices in your head that you hear,